Ja, vi skal så over se Supercross i Herning. Finale. Ja. Og vi er der med en halv time. Lige ved at være der. Yep. Og vi hylder. Og vi glæder os og har stinker. Ja. Og bagefter skal I hvad? Skal vi til Breum og køre Supercross. Jas, vi har et par kilometer foran os. Yeah. Og hvad skal vi bagefter, vi har været i Breum og køre? Ja, så er I 8, som er lige lidt. Der skal vi til Spanien. Og køre. Cross. Ved du, hvad banen hedder derovre? Nej, fordi vi skal køre på 5 forskellige. Nå, okay. Men hvad skal vi så? Skal vi bare ses næste gang, når vi er dernede? Ja. Yeah. I hallen? Ja, yeah, når vi er ved Herninghallen. Det er også Jyske Bankboks. Yes. Så